Hej. Så har jeg været ude ved Filskov og optaget lidt udsætning. Fiskene. Det her det er alt sammen til her i weekenden. Den 28. plus den 29. Hvor der er afslutningsfiskeri med, ja, med store fisk. Og der er lavet to forskellige udsætninger. Der er 200 kilo af de store fisk, det vil sige fra 4 op til 8 kilo cirka. Og så er der udsat 100 kilo ekstra fra 1 til 4 kilo. Så der er fisk nok i søerne. Og det er begge søer, det drejer sig om, så det er både den store og den lille sø. Det starter fra kl. 8, og så kører det helt til kl. 16 begge dage. Og prisen er 150 kroner for 4 timer, og så 25 kroner derefter for løbende timer. Der kommer til at være en pølsevogn, og jamen, der er ikke så meget andet at sige til det, end at nyd filmen, hvis du har lyst. Jeg sætter noget musik på, og så lader jeg den køre. Se, der kommer en pæn basse der. Og der er nogle pæne fisk iblandt. Farverne på fisken er rigtig pæne, og så hvis du har lyst, så kom ud i weekenden. Det skal siges, at lørdag bliver der også suppleret med, jeg tror det er 100 kilo. Så der er fisk nok at komme efter. Og jeg kommer til at gå rundt derude og optage lidt, så der kommer nok også lige en lille stemningsfilm. Ja, her i løbet af weekenden, og lidt fangstbilleder, og hvad jeg nu ellers lige kan få tilsnusket mig. Men ja, der er ikke så meget andet end at sige knæk og bræk. Det kan være, vi ses derude. Hvis du kan lide filmen, så må du meget gerne give et like, og du er også velkommen til at abonnere på min kanal. Men ja, hej.